Hej så alle sammen. Jeg er Magnus Marin, og jeg er tilbage igen. I dag der skal vi lave en ulækker drik med et mega ulækkert glas. Okay. Jeg kan få til at stå sådan lidt, så man kan se det. Det kunne være fedt, men det kan jeg ikke. Vi sætter et æble. Men jeg vil sige. Det hjælper jo. Så sætter vi en til. Nu skal vi lige kan se appelsiner. Nej, okay. Undskyld. Jeg er lidt dum i dag. Jeg tager det bare op og viser noget sådan der. Okay. Det første vi bruger er saftevand. Hælde. Sådan. Jeg vil starte en YouTube-kanal. Bitch, det har du allerede gjort. Tak for det. Så noget sojasauce-agtigt. Jeg har soja-agtig sovs. Stinker. Så det skal vi ikke have så meget af. Det skal smage. Det skal smage. Det smager ikke lige frem lækkert. Men det er også kommet sådan noget. Så man kan ikke bage lidt idiot. Jeg kommer lige med lidt. Jeg sætter den ikke på pause. Jeg henter bare en lille glas. Og rører alt det rundt. Man kan se, så er det ikke taget formskift. Ja. Den der, det må være nok. Jeg tænker, det der tør han ikke. Lige præcis det der. Det stinker af sådan noget rugbrød. Lad os prøve med ketchup. Ketchup. Lad os skrive i kommentaren, hvis jeg er en idiot. Så bare skriv. Idiot. Det kommer til at blive godt, det her. Men så skal vi det også på chili. Nej, det skal vi ikke. Så lidt mælk for at hjælpe. Og nu kommer formskiften vist, fordi ja. Altså, så kan man se alt det ulækkert, hvordan det er bare blevet plads i. Det stinker mest af ketchup. Så lige lidt salt til at gøre det. Så min læge til gange skal man med salt og sukker. Det er sukker god idé. Tak for idéen, Albert. Det der putter han bare ikke meget af. Nu skal vi ikke gøre. Og så går jeg ud i køkkenet, så jeg kan kaste op. Okay, nu er det nu. 1, 2, 3, nu. Jesus.
Den gang må jeg sige det der. Nej, jeg kan ikke. Så lige om lidt. Vi skulle da bare have proppet vand i. Vi kunne slet ikke have gjort det her. Ses. Så er jeg tilbage igen, og undskyld, jeg sagde hej og alt det der. Men det var så den channels, jeg så lavet i dag. Og nu skal jeg lige tage op. Ja, I kan stadig se mig, mens jeg tager op. Utroligt, er den virkelig så høj? Eller er det bare bordet, der er så lille? Nej. Det er ikke nogen af de grunde. For jeg er rimelig lille. Men håber vi I kunne lide den her video. Giv et like, hvis I kunne. Og giv et dislike, hvis I ikke kunne. Det giver lidt sig selv. Men okay, jeg har endnu en channel lige nu, som jeg godt vil have. Jeg prøver ketchup. Nej, han laver ketchup channels. Han bruger ketchup, for han bruger ketchup igen. Se. Fald lige af. Se. Så 1, 2, 3. Nu. Ja, okay, jeg tror snart, jeg stopper. Ej, hvor er du også dum, altså. Man ved jo godt, at ketchup ikke er til at drikke, men det er kakao. Det manglede vi. Kakao. Ej, er der sådan noget pulver, noget du tager ikke slik af det? Okay, nu stopper jeg her. Ja, det der var ulækkert. Cut! Hvem råber du til? Cut. Cut. Se, så tager man lige sådan et æble her. Så tager man sådan et æble her. Ej, det er grimt. Det har jeg ikke været med i. Oh my god. Ej, altså. Det bliver det her. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, men håber. Ja, jo. Undskyld, at der ikke har været så mange videoer her på det seneste. Det har været påske og sådan noget, så ja. Okay. I må have det, som I ser ud. Så må I have det fantastisk.